Business Intelligence bruges til at strukturere og organisere data på tværs af databaser og applikationer. Med Business Intelligence opnår du uundværlig viden om din forretning. Du kan bruge værktøjet til f.eks. at kigge nærmere på, hvordan din forretning har performet i fortiden, og du kan derudfra lægge en plan for, hvordan du skal satse i fremtiden. Business Intelligence giver dig nemlig et indblik i din virksomheds enorme og komplicerede datamængder, som giver dig mulighed for at handle proaktivt og operationelt i forhold til dine kunder, samtidig med, at du får effektiviseret og automatiseret dine arbejdsprocesser. Helt konkret kan du bruge Business Intelligence til indsamling af data, ofte automatiseret på tværs af forskellige datakilder, dataintegration og datakvalitet, behandling, udvælgelse, gruppering og statistisk behandling af data. På Teknologisk Institut udbyder vi Business Intelligence på forskellige niveauer og i forskellige programmer. Kurserne strækker sig typisk over flere sammenhængende kursusdage, hvor der lægges vægt på at kombinere teori og praksis, således at du bliver i stand til at anvende, designe og implementere data på forskellige platforme. Læs mere på vores hjemmeside, hvor du også kan finde information om tilmelding.